Jeg må så lige sige, at tidligere programmer, der var der afsat 20 minutter til det, og jeg har ikke holdt mig ajour og opdaget, at jeg kun har 15 minutter, så det bliver lidt japperi. Så bær over med mig, hvis jeg har slået turboen lidt til. Jeg har mit indlæg, der hedder Min vej til no-till og en levende jord, også det vi kalder Conservation Agriculture. Og nu nævnte Hans Færge. Færge anbefaler varmt Conservation Agriculture i alle verdensdele i hele verden, ikke mindst i tropiske områder, hvor det virkelig kan give et løft for fødevaresikkerheden. Jeg vil starte med at lige vise en graf, der omfatter udviklingen af kulstofindhold i det nordlige USA og Canada. Her ser vi, for at sige det ganske kort, en halvering af kulstofindholdet siden at industrialiseringens muldpladeplov blev introduceret, og man især begyndte at pløje prærien op, uden at man tænkte over, hvad det egentlig var, man gjorde. Det er lidt chokerende, men vi ser, at i 50-60'erne begynder der at komme nye dyrkningsteknikker i gang, og det lange seje træk er i gang. Kulstofindholdet begynder at stige. Det, der skete, det var jo, at man i 30'erne opdagede The Great Dust Bowl, som simpelthen ødelagde overlevelsesmulighederne, og folk måtte flygte fra masser af områder igen i det centrale USA. Det er den alvorligste konsekvens, og det er et tydeligt bevis på, at har vi noget jord totalt uden kulstof, totalt uden humus, så er det ørken, og så flytter den sig. En forsker, der hedder Dr. Ratan Lal fra Ohio State University, han har beregnet, at hvis vi kunne forøge jordens indhold af kulstof med 2%, så har vi sådan set udlignet alle klimaproblemerne i hele verden, som alle politikere har så travlt om at tale og diskutere i COP21 i Paris. Men I kan se fraværet af politikere her i dag. Det er svært at komme igennem med budskabet. Her ser vi en farmer i USA, der har drevet no-till i mere end 30 år, og personen her, det er den franske fødevareminister Le Foll. Han er virkelig engageret der. Jeg har mødt ham nogle gange i Bruxelles og i Paris, og han ved nøjagtigt, hvad Conservation Agriculture drejer sig om. Og han er nu på COP21 også fortaler for det. Og her står professoren, jeg lige nævnte før. Le Foll har sammen med den franske søsterorganisation til FADK, der hedder APAT, introduceret et program, der hedder 4 per 1000. Altså kan vi øge jordens indhold med 4 promille bare, så har vi gjort det, at så kan vi udligne den årlige forøgelse i CO2-indhold i atmosfæren. Så det er virkelig store tal, vi snakker om, hvis vi kunne gøre det på EU's landbrugsjord. Personen her hedder Don Rajkowski. Nu er det pensioneret professor fra Minnesota, og han har arbejdet hele sit liv med jord og kulstof. Don Rajkowski lavede på deres universitet en række målinger, hvor man simpelthen målte emissionen af CO2, efter der har været jordbearbejdet. Det vi ser her, det er 5 timer efter der er lavet en jordbearbejdning, så har man målt cirka 60 gram CO2-tab per kvadratmeter. Og hvis vi akkumulerer det og siger, at vi måler i 24 timer, jamen så er vi helt oppe på 160 gram CO2 per kvadratmeter. Og jeg må indrømme, indtil i går har jeg egentlig ikke sat så meget tal på det. Jeg ved, at det her bliver kritiseret af danske forskere, men det er trods alt facts, der er lavet på noget landbrugsjord, som er meget identisk med det danske, og det er også andre steder i verden. Men hvis vi omregner det, så er det faktisk 1.590 kilo CO2 per hektar. Et kæmpe tal, hvis vi begynder at gange det op med et par millioner hektar i Danmark eksempelvis. Vi har muldpladeploven her, og så har vi mindre og mindre jordbearbejdning over yderst til højre no-till, hvor vi kun lige laver en lille slis og lægger kernerne ned. Det er absolut minimale forstyrrelse af jorden. Så er der nogen, der siger, at ja, det er meget godt, så lukker I måske mere lattergas ud. Men der er faktisk også undersøgelser, der peger i flere retninger, men en af dem, der er meget markant, det er også igen i Ohio, som jeg lige husker det, hvor man har målt på et langtidsprojekt, at no-till reducerede udledning af lattergas med 57%, og eftersom vi ved, at den er 300 gange værre klimamæssigt end CO2, så er det også værd at tage med i det store regnskab. Ganske kort, det kommer vi til at høre meget mere om i dag. Altså vi kan sige, at når vi indfører no-till og Conservation Agriculture i sin yderste instans, så har vi no-flow, altså vi har ingen overfladeerosion ved store nedbørsmængder. Og no erosion, og no blow. Vi har ikke vinderosion. Jeg husker en gang i 1979, hvor jeg var i København, og det var kraftig storm, der kunne vi se, at himlen var grå af sand fra Vestjylland.
Og vi har ikke den her forbrænding af CO2, og det er faktisk sådan, vi skal opfatte det, usynlige flammer, fordi det er en accelereret foriltningsproces af kulstoffet, og det kunne lige så godt være et bål efter ploven. Her har vi et langtidseksperiment også fra USA, hvor de kører op til 30 år med no-till, og det er kraftigt diskuteret. Der er forskere nu, der siger, at man ikke kan lære CO2, det vil jeg straks påpege. Men jeg kan finde masser af resultater, der viser markante læringer af CO2. Og det er, når man måske mixer gulerødder og bananer, hvad får man så ud af det? Så får man et eller andet ubestemmeligt stof, og det kan det godt være, når man laver peer review-undersøgelser af videnskabelige forskninger. Hvordan er de udført i praksis? Er det udført godt nok? Det må man nogle gange stille spørgsmål ved. Men i hvert fald her, prøv at lægge mærke til, det er total mængde C i jorden, der på en periode på cirka 20 år er forøget med 50%, og så flader kurven ud. Der er selvfølgelig en begrænsning. Tankevækkende. Jeg skulle fortælle noget om, hvad jeg har gjort, og nu vil jeg slet ikke snakke om plov. Jeg vil ikke være bekendt at stå og vise et billede med en plov, men det har jeg også gjort en gang. Her er det, jeg så gik over til efterploven, og det var det, der man kalder den almindelige traditionelle muldsåning eller reduceret jordbearbejdning, hvor vi laver en overfladisk bearbejdning efter høst, en dybere bearbejdning på et eller andet tidspunkt, inden afgrøden bliver etableret, og så en såning med en eller anden såmaskine, der kan operere i det her. Og jeg har været målinger på forskellige brændstofforbrugmængder og tidsforbrug. Og allerede i det system var der markante besparelser af brændstof og energiforbrug. Men jeg vil gerne derhen, hvor jeg var ham her, hvor jeg ligger og slapper af, og så lader jeg dem hernede gøre arbejde. Nu er der kun vist regnorm, fordi det er det eneste, man næsten kan se. Men der er jo i en håndfuld jord lige så mange organismer, som der er mennesker på hele jordkloden. Og der er op til 10.000 forskellige arter i en håndfuld jord. Det er jo ubegribeligt, man kan ikke fatte det. Hele det team af medarbejdere, vi har under jorden, den kan vi få til at arbejde for os, i stedet for at vi modarbejder dem. Så som der står, lad stål erstattes af biologi i stedet for. Det er både nemmere og det er bedre. Jeg gik videre, og så begyndte jeg at lave endnu mindre jordbearbejdning, kun lige lidt i overfladen efter høst, og så brugte jeg efterafgrøder, og så såede jeg. Det fungerede også, og jeg kunne se, at jeg var på rette spor. Og jeg har også lavet mine egne små forsøg, og det er jo sådan, at når man måske er ude på det, der er lidt usikker grund, så må man selv eksperimentere og finde ud af, hvor langt kan vi gå, og hvor hurtigt kan vi gøre det. Men jeg tog steppet videre i 2011 og gik helt over i no-till, ingen jordbearbejdning. Og det vil sige, at nu er der faktisk kun et redskab, der hedder en halmstrile, og den bruger jeg til at fordele det snittede halm, fordi al halmen bliver efterladt for at forøge kulstofindholdet, det er vigtigt. Men det er ikke altid nemt at lægge det af 100% ensartet fordelt på grund af vind og stop osv., så vi bruger strilen til at fordele det, og så sover vi. Og nu er vi altså nede på 6-10 liter diesel per hektar til at etablere en afgrøde imod sandsynligvis 40 liter, måske 45 liter tidligere, og selvfølgelig er timeforbruget også reduceret. Det, der også indgår i systemet, det er det, hvor der skal være vårafgrøder. Der er det alfa og omega, som jeg ser det, at vi har efterafgrøder. Det vi kalder cover crops internationalt. Simpelthen bruger den strategi, der er i conservation agriculture. Vi har aldrig bare jord. Vi prøver at holde den bevokset, eller i det mindste dække af afgrøderester året rundt. De her efterafgrøder, de kan gøre fantastiske ting med jorden, men desværre er lovgivningen i Danmark således, at det er kun frivillige efterafgrøder, vi kan lege med den slags på. Vi har ikke lov at bruge dem på de lovpligtige efterafgrødearealer. Og det er så frustrerende, at man ikke politisk kan se, hvor meget betydning det har. I de her efterafgrøder, der oplever man mange gange i september, at honningurt og bogvede blomster, der er bitræk. Og bien er også en truet art. Nu skulle vi snakke jord i dag, men der er også andre afledte effekter. Og alligevel må vi ikke gøre det. Men vi kan heldigvis gøre det på de frivillige efterafgrøder, som vi bruger i stor stil. Så de sås hurtigst muligt efter majtærskeren, får lov at passe sig hele efteråret frem til om foråret, og så er de nedvisnet, og der bruger vi jo sådan en lille smule kemi, for lige at tage livet af, hvad der måtte være af rester eller af nyfremspiret ukrudt, og så sår man. Jeg skal ganske hurtigt lige sige noget om en af vores største hjælpere i jorden. Det er jo altså den store dybdeborende regnorm, og den kan absolut ikke lide forstyrrelse. Intensiv jordbearbejdning ødelægger dens permanente gange. Og de trives ikke i det, også fordi de trækker
deres næring ned fra jordoverfladen, så vi skal have meget organisk materiale på overfladen. Men det, de trækker ned, det er jo også kulstof. Altså når vi trækker biomasse ned under jordoverfladen, så er det også kulstof. Det skulle vi gerne holde i jorden. De omsætter 4-7 tons afgrøderester om året, og de kan jo altså virkelig producere noget ekskrement på overfladen, der er meget, meget næringsrigt. Og hvis ikke vi forstyrrer dem, så vokser bestanden. Men det er selvfølgelig afhængigt af udgangspunktet. Hvad havde vi, da vi startede med at omlægge? Her har jeg et billede fra noget drænarbejde i cirka 1,5 meters dybde, og helt ned i 2 meters dybde arbejder de dybdeborende regnorme. Og så kan man spørge sig selv, hvad er det, der sidder der? Ja, det er kulstof. Det er jo mikroorganismer, både skimmelsvamp og bakterier, der arbejder på deres gange. Og det er jo tydeligt bevis på, at kulstof bliver trukket ned i jorden. Og det tror jeg, det er derfor, når man finder divergerende målinger på kulstoflagringen i landbrugsjorden, så er det jo også meget afhængigt af, hvor stor regnormbestand vi har. Og har vi ingen regnorm, jamen, så er der jo heller ikke noget, der bliver trukket ned i dybderne. Jeg har regnet lidt på det. 1 liter diesel udleder 2,93 kilo CO2 ved afbrænding i en dieselmotor. Hvis jeg sparer 35 liter diesel per hektar, så har jeg sparet 9.500 liter på mit landbrug på et år. Det svarer til 28.000 kilo CO2 i alt. Så det er da et bidrag både til pengepungen, men også til klimapåvirkning. Og så har vi lagring i jorden. Og i runde tal arbejder jeg med 1 ton CO2 lagret per hektar per år. Det har tidligere været veldokumenteret af Aarhus Universitet, men de har sådan lige trukket det lidt tilbage nu, fordi der har været den der peer-review-undersøgelse, og nu er de ikke så sikre mere. Men jeg kan finde masser af dokumenter, der viser forsøg, hvor der er langt højere mængder. Så jeg tør uden at ryste overhovedet stå og sige, at der kan lagres 1 ton CO2. Alene efterafgrøder kan klare det, uden vi snakker no-till eller reduceret jordbearbejdning. Så kan efterafgrøder lagre den her mængde i form af biomasse. Så på mit landbrug, så lagrer jeg altså i størrelsesorden ca. 278 ton CO2 per hektar per år. Som jeg siger, jeg har så ikke dårlig samvittighed over standby-lampen på fjernsynet. Den står og bruger et par milliampere. Opbygning af humus i jorden, som jo er det, at kulstof ender, når det er stabilt lagret, det er henne, hvor for det bliver stabilt, så skal vi have noget kulstof, selvfølgelig noget biomasse, og vi skal have noget kvælstof. Humus er fantastisk til at holde på jordens næringsstoffer. Det er bedre til at holde på næringsstofferne end i lerkolloider. Det forbedrer vandkapaciteten i tørre år, og hele den her ændring, der sker med jorden, er bedre til at opsuge og akkumulere kraftig nedbør, som vi oplever så tit. Altså dyrkningssikkerheden bliver forbedret. Og her har vi de tal, der tidligere har været anerkendt, også i Danmark. 100-300 kilo C per hektar, og det svarer jo omregnet til et sted mellem 370 og 1100 kilo CO2. I dag kan jeg konstatere, at humusprocenterne i mine marker ligger omkring de 4%, og nogle steder højere, nogle steder mindre. Så det svarer omkring 160 tons per hektar, og hvis vi regner på den mængde kulstof, der er i den jordprøve, vi kan tage, bare i 25 cm, så er det omkring 92 tons rent kulstof, og det er ca. 335.000 kilo CO2 per hektar. Og det skulle jo helst ikke slippes ud i atmosfæren. Men der sker også andre påvirkninger. Vi får flere insekter. Når ikke vi forstyrrer jorden, så kommer der et krible-krable-liv i det her førnelag under det organiske materiale. Her er der en stor kratløberbille, og her er der en lille fælde, jeg har sat op i foråret, hvor man hver dag kunne tælle 4-6 tusindben og adskillige løbebiller i forskellige størrelser. De har også en kæmpe indflydelse på de fjender, vi normalt slås med i landbruget, som er skadevoldere. Spørgsmålet er, kan en naturlig bestand af disse prædatorer, kan de bekæmpe og kontrollere vores skadevoldere? Ja, det kan de. Jeg har virkelig i mange år helt undladt brug af insekticider. Der kan komme kraftige angreb, så vi bliver nødt til at bruge det. Men jeg har altså i flere år gjort det nu. Og vi har heldigvis et forskningsprojekt på banen, som Hans Henrik Petersen er involveret i, der skal være med til at måle og dokumentere det her, fordi vi har ikke nogen forsøg, der viser det, og undersøgelser. Mykorrhizasvamp, det er slet ikke tid til at tale om, men det er jo så de nyttige svamp, der bliver flere af i jorden, når ikke vi forstyrrer. Hvad kan de gøre? De gør utrolig mange ting, og en af de ting, det også har indflydelse på, det er planternes sundhed. Noget af det, der egentlig er lidt spændende her, det er nogle nulparceller, vi har kørt i Agrovi her
I år, det er på min jord, hvor en af parcellerne var totalt ubehandlet hele foråret, med alt kemi. Ingen ukrudtsmidler, ingen sprøjtemidler af nogen slags. Og man skulle virkelig stå og gøre sig umage for at se forskel til høst. Og der er altså mindst 4 svampesprøjtninger den her år, og ingenting her. Og mit spørgsmål er det mykorrhizasvampene, der simpelthen har fået det? Vi har en her på tilhørerrækkerne, Bjarne Hansen. Han sprøjter også sin hvede kun 1 gang i foråret, mange gange med svampemiddel, hvor andre landmænd sprøjter 3 til 4 gange. Kæmpe perspektiver, hvis det er rigtigt. Vi er ude på et selveksperimenterende stadie. Vi har ikke rigtig nogen undersøgelser endnu, der dokumenterer det, så det er derfor, vi har kæmpe forskningsbehov. Og så må jeg sige, tilgift, så får vi jo et kæmpe løft af livet oven på jorden. Fordi mange af de arter, der lever på vores landbrugsjord, de har jo virkelig behov for at finde føde, især agerhønen, som jo er indikatoren for god biodiversitet. Kyllingerne af den skal jo netop leve af insekter de første år, og har vi mange insekter, jamen så er det let ved at finde føde. Og der er rigtig mange af vores medlemmer, der siger, at de kan registrere forøgelse af bestandene, både i viber og lærker, harer og agerhøns. Klarer jeg det på tiden? Ja, skarpt. Det var godt. Tak.